Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Viborg FF. Vi har spillet en del kampe siden sidst. Vi er kommet til mesterskabsslutspillet. Lad os starte der. Lad os starte med de gode nyheder. Vi ligger lige pt. Nummer 3. Og det er sådan en lidt dårlig nyhed, fordi vi er faktisk et lille stykke bagud i forhold til FC København. Har 61, OB 48 og vi har 46. Så vi har ellers spillet nogle gode kampe. Vi har faktisk kun tabt en siden sidst. Det var mod Brøndby. Vi vandt jo sidste år i AGF 3-0. Hvor vores nye mand, Marco Tumaniello, han scorede to mål. Det gjorde han sandt også i kampen efter mod AC Horsens. Der vandt vi 3-1. Tumaniello scorede to og Brisgaard med et enkelt mål. Så havde vi OB. Der scorede han med sandt en gang til. Tumaniello og Ibrahim Drešević. 1-1 mod SK. Det var udmærket resultat. I og med, at de ligger nummer 1. Så er Vejle. 3-2. To mål af Tobias Bæk, som er vores topscorer lige pt. Et mål af Drešević. Så kommer vi til Brøndby-kampen. Desværre et nederlag på 2-1. Vi fik Tobias Bæk med et mål, men ellers var det ikke nok. Sønderjyske 2-0. Hvilket jo... den var lidt ærgerlig. Den skulle vi have vundet. Men sådan kan det jo gå. Vi har en del spillere, som er lige pt. Ønsket af andre klubber. Kassi er ønsket af Heracles. Tobias Bæk, ham vil altså ikke sælge lige meget hvad. Ken Nielsen er eftertragtet. Mikkel Jørgensen er eftertragtet. Uelber er eftertragtet. Og Milosevic er også eftertragtet. Og det er Sebastian Dalsgaard også. Nogle af dem er lidt leje, og nogle af dem er transfer. Så det bliver spændende at se, når vi nærmer os sæsonafslutning, om vi kan holde på nogle spillere til den nye næste sæson, eller om vi er nødt til at få solgt nogen, hvis de bliver utilfredse og gerne vil forlade klubben. Det håber vi selvfølgelig ikke på, at det sker. Til dagens kamp, der stiller vi med Dennis Otres. Vi har Peter Kjær på højre bak. Midterforsvaret, Jon Stankovic. Lars Dias midterforsvaret. Venstre bak, det bliver Philip Møller Østergaard. Det ser ud til, at... nej, det er han ikke, undskyld. Andreas Poulsen, selvfølgelig. Defensiv midtbane, det bliver Karel Eiting. Midtbane, Farinha. Og Kent Thorsen ved siden af. Så har vi på højre bak, eller højre kant, det bliver Tobias Bæk. Og venstre kant, det bliver Quentin Brisgaard. Og helt oppe i front, det bliver selvfølgelig Marco Tumaniello. Til dagens kamp. Vi skal spille mod AS Midtjylland i pokalturneringen, og det må så være kvartfinalen, vi er nået til. Det er det også, ja. Og hvis vi vinder den, så er vi selvfølgelig i semifinalen. Og der er nogle enkelte hold, der godt kunne overraske. Måske et grævehold, der kommer fra anden division. Lyngby skal mod OB, Roskilde mod København, og så har vi så Midtjylland mod Viborg. Så måske kan der ikke nogen overraskelser. Måske kan vi blive heldige at kunne møde et grævehold, hvis de kan slå AS Horsens. Jeg tvivler måske på, at de slår AS Horsens, men vi har lov til at håbe. Det kunne være sjovt at skulle med Greve i en semifinale, så tager jeg næsten godt garanteret på, at vi kommer til finalen. Men lige nu har... pokalturneringen ikke den helt store prioritet. Det vil nok være ligaen, der har højst prioritet lige pt. I og med, at vi er så tæt på at vinde mesterskab for anden gang i træk. Så vi skal blive med at holde trit med FCK. Gerne vinder SK de to gange, vi skal møde dem, og så kan vi faktisk selv afgøre, om vi skal være mestre eller ej. Esmeren starter med bolden. Og det er jo på hjemmebane, heldigvis. Nej, undskyld, udebane. Desværre, det var sådan, det hedder. Så vi må se, om vi kan... hvordan det kommer til at gå, det her. De har lidt af de samme spillere. Hamid, han kender vi så godt lidt til. Farinha. Godt reddet her midt inde på ind i målet. Bror, jeg skal med et hjernespark. Tobias Bæk. Godt lagt ud igen. En over med den. Tumaniello er derinde. Ja. Udmærket start. Får det chancer, det er det vigtigste, som skud. Nu skal jeg bare omsætte den til mål også. Kom så. Ja.
med stille. Vikheim med frispark. Batalin. Ja, ja. Jeg synes lige, vi falder lidt niveau lige nu. Desværre. Poulsen. Fund nu væk. Sådan der. Thorsen sparker den langt væk. Kom nu, jeg kan godt lige sige noget. Jeg kan godt lige have lidt mere positiv. Vi skal lidt længere frem på banen. Vi er nødt til at lige at presse dem en lille smule mere. Batalini. Ligger ned over, og Sotris redder den rigtig flot derinde. Så er den der Sotris. Kom så. Ejting. Stankovic. Frinja. Det er skidt boldtab, det der Frinja. Nu går jeg så nok den anden vej. Nej, hvorfor redder målmand? Det er igen det der målmand der. I det spil her, jeg får spat af dem. Nej, Farinha, for pokker da. Det var jeg skidt. En mand undtale. Moritz Midtland. Hvor skal man indlæg? Jeg tror, vi kører en balanceret, stille og roligt. Udmærket skud af bæk. Kom så. Så er den der. Så er det frem med den Sotris. Det er godt, det er godt. Vikheim. Kunde. Tavio. Jeg bliver godt nok presset lige nu. Vikheim med Jonsberg igen. Kom nu, få nu væk. Vi har en forsvindende kunde. Bjergård. Puh her. Jeg synes, de kommer lige tæt nok på. Jeg begynder at dominere lidt mere nu. Det er jeg ikke så vild med. Jeg skal lige forlange lidt mere af dem. Det er ikke fordi det startede godt i halvlejen, men derefter synes jeg godt nok, det er gået lidt ned ad bakke for os. Kom så. Og lidt for langt mere, lidt mere. Stankovic. Det er et godt spil frem. Der er bare ikke nogen deroppe. Stankovic. Boyskart. Spil videre, spil videre. Altså, de sejler det der. Nej. Vi er godt nok heldige lige nu, synes jeg. Sådan der, Sotris. Godt reddet. Fejl. Ingen at sige noget til spillerne, hvorfor ikke det? Karel Eiting, røg ud. Sætte Mikkel Jørgensen ind i stedet for. Jeg ved ikke, om det hjælper ret meget. Skulle det forhåbentlig. Kom nu for langt mere.
Og så blev Thorsten skadet. Det er delt med flot, da. Det er dem ikke var vores kamp. Startede det rigtig godt ud, men ellers derfra så er det bare gået ned ad bakke. Vi er stadig 0-0. Vi kan leve med det. Vi skal bare ud og forlænge spilletid noget. Det ved jeg ikke lige helt, om jeg synes så godt om. Welber, du kom ind. I stedet for Tobias Beck. Han spiller elendigt. Kom så. Ej, hvorfor bliver jeg trykket på det der? Kom så. Sker ikke alverden. Sker ingenting. Ui, der er rødt kort. Han skubber til ham. Jeg er ude med ham. Ja, ja, 0-0. Uden at forlænge. Fedt. Poulsen, boksoven. Hvor er det elendigt, det der, mand. Sådan der. Brystgaard, så er det bare frem. Afsted, det går. Kom nu afsted. Spil. Elber er derovre. Ind over. Der er hjørne. Kom så. Det skal være nu. Det skal være nu. Poulsen med indkastet. Boksoven. Ej, det blev ikke til noget. Okay. Forlæng spilletid. Godt nok forlænge noget mere af nu. Sådan der. Brøsgaard, så er der frem med den. Tumaniller. Poulsen, kom så. Hvor skidt. Ja, ja. Det kan da kun gå fremad. Vi ser lidt mere offensivt. Lidt mere offensivt. Nå. Kom så. Så 60. Mine forsvarer er ved at være trætte. Kom nu. Poulsen med frispark. To omgange. Svjetsenko. Nå, pres ham. Nej. Så er jeg frem med den. Kom nu. Okay, vi laver lidt omhold instruktioner.
prøver lige at presse lidt mere. Vi er meget offensiv. Nu sætter vi. Kom nu. Kom nu ud i ham. Ud i ham. Åh, det var sejt. Jeg troede, det var straffe. Hvad skal godt? Det ser ud til, at vi skal ud i straffesparkskonkurrence. Ah, det havde nu godt været foruden. Nå. Straffesparkskonkurrence, så bliver det så nok. Spændende, spændende. Jeg tror, Marco Andreas Poulsen, du skal længere ned. Du skal ikke til at sparke. Du spiller lidt den her kamp. Boxholder til Peter Kjær. Sådan der. Godt, så er vi klar. Mikkel Jørgensen starter med at sparke. Og brænder. Tuminello. Bare os. Nej, nej, nej. Sismir. Simsir. Welber. Jeg tror lige, han brændte. Ja. Hvis Bosgaard han brænder nu, så er vi ude af pokalturneringen. Kom så. Vi kan nå det nu. Ja. Åh, det er så tændigt. Jeg bruger så lang tid på det her nogle gange. Sådan der. Nå. Tosca. Hvis han scorer nu, så er vi vist ude. Ja. Det var den pokalslæng for år. Ev. Ah. Thorsen er skadet. 5-7 uger. Farinha. Ah, du skal bare ikke. Nå, det var lidt ærgerligt. Jeg tænker, det blev det for det her afsnit. Og så næste afsnit, der vender vi tilbage med Brøndby og AaB. Og måske også FC København. Vi ser lige, hvor langt det bliver. Men det her er jo lige sådan et pokalafsnit. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med. Håber I nåede det. Eller håber jeg faktisk ikke gik over, fordi vi tabte jo. Men skal jeg takke fordi I så med. Kære det godt. Hej hej.